Sneen daler, og kulden bider i kinderne, og det har skabt ægte julestemning i Tivoli. Her sælger Copenhagen Fur pelshjerter til fordel for Team Rynkeby og Børnecancerfonden. Onsdag var partiformand i Dansk Folkeparti, Kristian Thulesen Dahl, mødt op for at støtte den gode sag. Altså, jeg synes, det er jo altid godt at støtte kampen mod børnekræft, og her der står vi jo og sælger nogle rigtig små, søde julehjerter, hvor beløbet går ubeskåret til at støtte kampen imod børnekræft, altså til Børnecancerfonden. Det synes jeg altid er værd at støtte. Mange interesserede Tivoli-gæster var henne og røre ved de bløde hjerter, og flere købte et med hjem. Folk er meget interesserede, og når de finder ud af, hvad pengene går til, så er de utroligt positive. Og så synes de, at de hjerter, vi står med, de er rigtig søde, og tænker på, at det kunne være en god lille gave til en, man holder rigtig meget af. Og når man så ser det hjerte her, så kan man jo altid huske, at det var et led i, at man faktisk også støttede kampen mod børnekræft. Til gengæld, Martin. Du har også mulighed for at give et pelshjerte til den, du holder af. Gå ind på copenhagenfur.com/hjerte og køb den perfekte julegave.